Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Jeg er bagefter, og det er derfor, vi starter op ude i bussen, fordi jeg tænkte, når så kommer jeg her til bussen, og kunne gømme, om der så ikke is på forruden også. Og man får hunde. Hvad er det for en syg verden, vi lever i, mand? Og i går var der snevejr, jeg ved snart ikke hvad, mand. Men jeg har trykket første tur ud, og den er så også på vej til at være for sent til. Men igen, så er jeg så heldig, at første skoletur nummer to, eller skolebarn nummer to, er blevet syg, så der skal jeg ikke ud, så der sparer jeg så noget tid, så det tid, jeg eventuelt mister et eller andet sted, det får jeg hurtigt hente igen. Faktisk så kommer jeg hurtigt foran. Men vi skal i hvert fald lige have en hue på, for der er 0 grader, og de gider med, man godt nok mærkes, de 0 grader der. Godmorgen og velkommen til. Der er ikke så meget at sige, at vi er gået i gang, og så får jeg lige afpilt den der rude derude foran, fordi den er godt nok fryst. Og det er ikke så heldigt, fordi jeg skal sådan set videre, så jeg gad godt, da det ikke var fryst lige nu, så jeg hopper lige udenfor. Hvad det lige kunne blive til den her omgang. Så er vi dem, der har kørt. Überfyrsten, han ringede også lige til mig for at høre. Er der noget med, der var arbejdet ude ved dig? Ja. Ja, så. Og han kom derude fra, så hvad gjorde han lige? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Jamen, jeg får set på den. Det er straks værre. Det er straks værre. Straks fyr. Og han er bare ved at være stris. Den lille überfyrst der. Nå, vi er på farten. Vi har fået renset lidt ruder. Vi skal have noget musik, så vi kan komme i gang. Vi ses, når der er samlet skolebørn op og afleveret dem igen. Skolebørn er samlet op, og skolebørn er sat af. Og jeg er nu på vej over at tanke. På vej over for at tanke, fordi jeg har ikke fået noget efterfølgende. Jeg har trykket på knappen, så kom ingenting. Jeg har totalt dårlig samvittighed i går. Jeg havde så dårlig samvittighed, at jeg endte med at trøste spise, i stedet for at tage til fitness. Det er med dårligt der. Jeg havde pakket tasken. Jeg havde fundet at spise, og så satte jeg mig ned på sofaen. Så kom jeg bare aldrig videre. Jeg havde masser af stemmer ind i hovedet, der sagde, kom nu afsted, men du har mega gavn af, det er godt for dig. Og nu har jeg den her oplevelse her i dag, hvor der hedder, er det fordi jeg ikke starter på en mandag? Skal det være min undskyldning? Er det undskyldning nu? Fordi, som Jimmy han siger, man starter på et nyt kapitel, man starter på en ny uge, man starter på, på nye eventyr. Alt det foregår på en mandag. Der starter noget nyt. Og en ny uge, jamen, altså, det ved jeg ikke, om det er det, der skal til. Det ved jeg sgu ikke. For jeg startede heller ikke midt på ugen, dengang da jeg tog det ned første gang. Det var heller ikke midt på ugen. Det var også sådan rimelig meget mandagtigt. Og sådan husker jeg det. Om jeg så tager fejl, det ved jeg så ikke. Men det håber da lidt, du kan hjælpe med. Jeg, som sagt, er på vej over for at tanke, og det vil jeg så gøre nu. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at høre på überfyrsten i dag, fordi at, det er onsdag. Jeg har som regel ikke særlig meget på vognløbet. Han var ude at køre i morges på en andens vognløb, hvilket så indikerer over for mig, at der måske er folk, der er syge, og der mangler folk, og jeg ved snart ikke hvad med folk. Jeg har været hjemme og redigere, jeg har været hjemme og spise, luft hund. De daglige ting, man gør i en pause. Og nu er jeg på vej op efter mine 12 børn. Jeg har ikke hørt fra überfyrsten, så jeg ved ingenting endnu, men jeg kunne forestille mig i slutningen af den her tur, så kunne jeg nok godt komme til at høre fra ham, og så siger jeg, kan du ikke lige digge digge bum bum? Jo, det kan jeg da godt.
hvis det gør det, det kan det bum bum der, nu, hvis det gør dig glad. Fordi så går hans puslespil nemmere op. Jeg vil bare sige, at vi er på vej over på Storskolen og hente 12 børn, og der er kun en enkelt ind i dag. Og det er den bitte pige, så skal vi lige huske at høre hende ad, om hun har... Og hun har fået en ny pose, for det bad hende om at få af hendes mor i går. Da hun var utæt, det stejs pigebarn. Og hvis hun ikke har det, så har jeg heldigvis nogen til hende hernede. Og så tænker jeg, at lige trækker sådan en frem, så den er klar til hende. Jeg får ikke lavet de droneskud, jeg gerne vil. Og det er lidt ked af, lidt skuffet over. Lidt ligesom jeg er ked af skuffet over, at jeg heller ikke kom i fitness i går. Ja, jeg er en... jeg er så dusk. Jeg har den her idé om, at det kan jeg sagtens. Samtidig så har den her store bremse inde i mig selv, der siger, hvad nu hvis der kommer nogle andre kørende, og de skyder den ned, eller sådan. Hvem skulle skyde den ned, Brian? Jamen, hvad nu hvis de så banker den ned, eller hopper op og tager den, eller... Hvem, kan de hoppe 180 meter, eller bare 80 meter, altså? Du kan bare nøjes med fast stillbilleder, altså. Hvor du kommer kørende hjem. Det behøver sikkert være noget, hvor skidt det følger dig. Ja, så besværligt. Ja, så besværligt, det er helt åndssvagt. Nu har jeg endelig anskaffet mig sådan en til en god slat penge, og den kan lige præcis det, man ønsker sig. Bortset fra track. Men tracking gør heller ikke, at jeg så ville kunne have gjort det alligevel. Og lige præcis derfor, jeg gjorde et godt ting, Brian. Du har delt en blindende lygte der, skiver. Og der gør vi det heller ikke. Vi har en traktor foran os lige i øjeblikket. Der var sød at trække helt ind til siden, for at jeg kunne være der. Men ligesom jeg tænkte, gør vi det, gør vi det ikke, gør vi det, gør vi det ikke. Så kom der lige en lastbil. Her der har du lidt mere udsyn, det andet, det var et sving. Jeg vil bare sige, at jeg er fuld af gode undskyldninger. Og jeg var så sikker på, at jeg skulle lave et droneskud, hvor den cirkulerede rundt over. Men jeg tror også, jeg skal have lært at flyve med den. Jeg har så mange, jeg har. Jeg er fuld af undskyldninger. Det er helt åndssvagt. Og her den anden dag i weekenden, der tænkte jeg, kunne lige tage ud og flyve lidt med dronen. Hvad så med Kirsten? Skal hun så med? Hvad nu, hvis hun bliver bange for den? Ej, så må nok heller være. Så bliver vi hjemme. For fanden, barn? Bur nu dyrt ind og så tager afsted en times penge. Altså, batteriet var jo ikke mere end en halv time. Så det er ikke for evigt, hun skal sidde i det bur der. Ej, men så skal jeg starte bilen op, og så skal jeg... Og det er jo også gerne bussen, jeg vil have billeder af, eller video af. Så det er jo ikke helt det samme, og... fuld af undskyldninger. Det er til at hisse op over, faktisk. Til at blive gal i hovedet af. Hvorfor har man fuld af undskyldninger? Hvorfor gør man det ikke bare? Hvorfor ser man begrænsninger frem for muligheder? Kæft, det er træls. Ligesom der er Bambier. Nej, ingen Bambier. Det er fandme træls. Det er frustrerende. Irriterende. Jeg smutter op på Storskolen og henter hende pigen der, og så ses vi efterfølgende, så må vi se, hvad filen vi skal. Så har jeg fået afleveret den lille skolepige. Der kom en ny tur. Hvad er det for noget? Og hvor er det henne? Nords. Maja. Det er et sæde, godt nok. Nå, skal vi lige finde ud af, hvor han bor henne. Jeg troede, jeg skulle hjem og redigere, men det skulle jeg ikke. Så er der værst, de skulle. 23 minutter, hvornår skulle han hentes? 13, 15, 13, 23. Og vi er derude 12:50. Jeg aner ikke, hvor det hænder. Jeg har afleveret den lille skolepige klokken 12, min 12-pige der, og hun er så var totalt snaksalig i dag. Så det var jo skønt, og det var dejligt, fordi så vidste jeg, så havde hun det ikke helt skidt og dårligt. Det må hun jo, det må jeg antage. For de andre dage, hvor hun har haft det skidt og dårligt, der har hun ikke rigtig sagt noget. Hun har været meget tavs den senere 10. Og hvad er den senere 10, Brian? Det er i går, og så faktisk dage før påsken også, der var hun også stille. Nu skal vi bare have fundet ud af... Vi skal ikke have fundet ud af en ski. Vi skal bare køre fra A til B, og så er det det, vi skal. Nå, hun kan skrive det. Sure løg. Så jeg kører den vej der, og så kører jeg den vej der. Og jeg aner ikke, hvor personen skal hen, men jeg kunne forestille mig, uden at være sikker, at den skal til 7. Men jeg ved ingenting. Så jeg kører hen og ser, om jeg kan finde den her person her. Og det er godt nok nogen, jeg er der 20 minutter før tid. Det er meget. Men nu har vi et lyskryds op i midtbyen, og vi har en traktor, der kører ud foran mig her lige om lidt. Og den drejer heldigvis den anden vej. Ej, hvor en flink fyr. Eller godt marken ligger et andet sted end der, hvor jeg tænkte, han skulle hen. Så det er fedt. Optur på den, du. Jeg vil høre noget musik. Finde den her mand. Og så vil jeg køre ham til hans destination. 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 Down again. Den ene side af Hobro til Farsø Hospital. Det var det, det gik ud på. Der var en lille tur undervejs, og det var totalt lokal. Så den skulle fra Fysen og så lidt op i byen, og så var det sådan set det. Det, der faktisk tog længst tid, det var, at man kom igennem lyskrydset, der hvor de lavede belægning. Jeg har fået min skoletur ud og på vej over efter den nu. Så den vil jeg køre over hen, og så vil jeg få de børn hjem. Jeg tror også nok kun... Vent nu lige lidt. Er der fire igen? Nej, fem i dag. Ja, fem i dag. Fire. For et har bælt fra. Så vi kører over og henter de der... Jeg tror, det er fem børn. Fordi vi har min lille pige, så har vi første pige på turen. Og en dreng der midt i. Og den sidste dreng på turen. Så blev det fire. Fordi at der er en stor dreng, der har meldt fra, så han skulle ikke med hjem. Så vil det have været fem. Ja, den er god nok.
Så jeg vil køre over hen mine skolebørn, og så vil jeg få dem sendt hjem eller kørt hjem, og så ses vi senere. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal spise der. Og så ville jeg ønske, at jeg kunne tage mig sammen, men nu har jeg leget lidt med dronen der, så det er jo fedt. Jeg havde lige en lille halv time til at lege i, og jeg skal love for, at tiden den går hurtigt, når du først får den sendt op, og også bare det med at få den startet op, fordi det er jo ikke noget, jeg har gjort selv. Det var hjælp lillefar mig med. Han sagde bare, du skal bare tage det, skal du bare. Hvordan får den til at flyve herfra? Hvordan får den startet op? Det har han så ikke fortalt mig. Hvordan får jeg skidtet startet op? Det vidste jeg faktisk ikke, man. Så jeg trykkede på lidt forskelligt. Fuh, så var den lige pludselig. Når jeg først så kørte den bare lige lidt stille og roligt rundt på pillen, så tænker jeg, okay, er det en kalibrering, eller hvad er det? Så rykker jeg lidt på pillen. Nå, okay, nej, det var det så ikke. Okay, cool. Så var vi i luften, og jeg skal lege en del mere med den der. Det bliver jeg nødt til, så jeg kan lære den at kende. Det bliver jeg nødt til. Vi ses senere. Møntling, eller hej på dig, eller tootaloo. Jeg har sat de sidste skolebørn af. Jeg er på vej hjemover. Jeg får ikke engang tidlig fri. Men det var fordi, jeg sad og tænkte lidt, om jeg skulle lave et videostykke. Men det valgte jeg så at lade være med, fordi det kræver mere øvelse. Jeg har nogle idéer om at køre flyten. Altså, et spørgsmål om at lære den at kende. Ligesom når du sidder og spiller PlayStation. Det kan ikke være andet. Det kan kun være det drejer sig om. Det er at lære skidtet at kende, ligesom når du spiller PlayStation. Fordi det er to joysticks, og det er bare det drejer sig om. Og det er det, jeg kom frem til. Så kan jeg sikkert flyve ud af døren her i fart. Og jeg kan sikkert også lande herinde igen. I don't know. Men det kunne være fedt, hvis jeg kunne. Damn, det kunne være fedt, hvis jeg kunne. Det er fedt, men det er cool. Så jeg skal have lejt lidt, man. Det er bare det, jeg vil sige. Jeg er på vej hjemover. Jeg skal have fundet ud af noget at spise, så det har jeg ikke den fjerneste idé om. Super duper. Jeg aner ikke, hvad jeg skal spise. Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg kan ikke huske, at jeg har et eller andet til at ligge over i fryseren. Jeg har ikke pillet noget op af fryseren. Jeg har ikke den fjerneste idé om jeg har en færdig ret eller noget som helst overhovedet. Eller om man lige hurtigt skulle ind og se, om man kunne finde et eller andet inde i købmanden. Det kan godt være. Jeg har min punkt med, så det kan vi godt. Det kan vi godt. Yeah. Vi går lige ind i købmanden, og så får vi handlet lidt ind. Jeg vil hjemme, så må jeg finde ud af, hvad jeg skal spise. Jeg har en tuk-tuk foran os. Den bliver bare aldrig sej, og det gør den bare ikke. Og det er bare ærgerligt at være tuk-tuk. Men du bliver aldrig sej, tuk-tuk. You will never be cool, tuk-tuk. Never, uanset hvor meget lys du putter på det skidt der, man. Du bliver aldrig sej. Alle! Jeg vil bare sige, mit navn det var Brian, og det her det var den danske brumbasse. Det var min dag for i dag, og der var ikke mig, der kom efter. Det ved jeg godt, for det var onsdag, så det kommer ikke som en overraskelse for nogen. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og hold den flyvende lige ind til næste gang, vi ses. Som jeg håber er i morgen. Og hvis ikke, så er det fordi, du skal noget andet. Vi ses. Møgnsling.